Så lad os vise dig en minigun ind i banen. Lad være med at bruge den, hvis I ikke er to beholdet, så den ene kan beskytte den anden imens. Det er den står lige her. Prøv lige at bruge den. Jeg kan ikke sigte ind, men det var ikke noget, den var uden at skyde. Den var ikke den uden. Ja, og så er der sådan en lille bug her. Hvor herinde, zombierne, de kan ikke komme ind her. Altså, de I just told them about the box here. The zombies can't go in here. Ja, jeg snakker til vores engelsk mand. Ja, zombierne kan ikke komme ind igennem det her, sådan vindue-ting. Og du kan også wallbange dem der og der, men jeg tror, du skal bruge en AWP på det meste. Altså, minigame kan også godt, men en AWP, one hitter. Ja. Det er noget med at have de mest kraftfulde våben. Ja, det tror jeg sådan set var det meste, jeg vil sige omkring det her map. Nu dør jeg lige som en venner på den anden igen. Er de stærke, så vi kan gøre igen. Okay. Ja. Og så starter den ligesom bare forfra. Det tager en time, hvis I skal vinde mappet. Men jeg har aldrig nogensinde kendt nogen, der har vundet mappet. Altså hele mappet. Altså der kommer, der bliver ved med at komme flere og flere. På hver runde, der går. Charlie, følg lige med her. Vi skal også lige vise et sted, hvor der er en sådan skrænd ned. Det ser ret cool ud. Hvis der er, så først for det meste, så kommer der en zombie ned, og så vælter det bare ned med zombie bag. Det hernede. Der er sådan set stiger, men det er dumt at bruge dem, fordi det sætter bare farten ned. Du kan lige så godt bare gøre sådan her. Men du skal sørge for at ramme inden mod kanten, eller sådan noget liv. Det her, du har bare sådan ikke forstår. Ja. De hopper bare direkte ned. Se der, der er vi sådan lige. Ja, Charlie også. Charlie, du skal det. Nå, no, det er ikke. Jeg ved ikke, om vi er venlig død. Eller minder vi ikke, der er ikke rigtig nogen, der er døde af os. Charlie har ikke lige fået Counter Strike nu, så han spiller faktisk på vej lige nu. Det var altså sidste runde. Ja. Fikken. Og nu kommer vores ven der. Han har lige fundet ud af det fantastiske sted, vi lige har fundet. Ja, han har også fundet en god plads der. Og han vælger så at bruge stigen. Okay, det er der, vi siger, at han vil stå. Men ja, vel, de våben, der er blevet mulig skud. Det sidste våben, vi skal bruge, det er M4A1S. Den har ikke ret mange skud. Og jeg kan heller ikke bruge. SMG'er, de er billige. Og heller ikke alle sniper, de er også rigtig gode. Hvis I kan, så respekt, brug dual barrettes. De har rigtig, rigtig mange skud. Du kan også godt bruge shotguns, de giver hurtigt pengene tilbage igen. Ja, de giver rigtig hurtigt. Men så bare ikke bare, altså sørg for at ramme på de skud, I har. Fordi... Du får ikke... Ja, jeg ved sådan, at det er rigtig mange timer. Skal vi gå op til minigården? Ja. Follow me, follow me. Everybody follow me. Nu vil jeg så prøve at bruge minigunnen med sådan en ven fra YouTube ved hjælpe. Så vil vi prøve at bruge minigunnen, mens de beskytter mig. Så lige herinde er lige pladsen. Dig skal for masser også et meget godt våben, fordi og i øvrigt, man må ikke stå for tæt på muren der, fordi så kan de godt skade en. Okay, I'll use the...